herinde, det bliver Storms værelse. Og inden han egentlig kan flytte ind, så skal vi have malet, og vi skal have lagt gulv. Det hele ikke bliver alt for hvidt herinde, så har Storm fået lov til at vælge en anden farve, der skal være på en af væggene. Så nu kører vi ud i Bauhaus og kigger, hvad der er af muligheder. Og så maler vi den på ydersiden, så den får sådan en struktur af USB, men bliver hvid.